Vi er de grusomme pirater. Glukose fra Atominstituttet. Goddag med dig, min ven. Hej. Jeg hedder Sebastian. Åh, hvor er det irriterende. Vi er de grusomme pirater. Hvorfor siger han det igen? Jeg ved det, men det er nok, fordi det er vigtigt. Ja, men det er da sindssygt vigtigt. Vi er jo pirater, for fanden. Grusomme! Så hvad har I? Ja, vi kan plyndre. Alt. Undtagen vores pære. Ja, den vil vi meget gerne beholde. Det var satans. Det er en kæmpe stor pære.